Hallo, I her Jason Rano, og velkommen til Sea of Thieves. Sea of Thieves, det er lige nu i lukket beta-version. Det er altså et spil udviklet af Microsoft. Det er et online multiplayer piratspil. Og prøv lige at se her, hvor fedt det ser ud. Det ser mega cool ud. Det her, det er sådan en tavern, eller sådan en inn, vi lige har været inde på. The George Dragon. The George and the Dragon. Nice. Mega fedt. Prøv at se her. Det ser super cool ud. Og det er sådan noget med, nu har jeg har startet det her som solo-spil, men vi kan altså ikke undgå at møde andre spillere i det her, fordi det er et online-spil. Så hvis der er andre i den her session, så spiller vi altså mod dem. Det her, det er sådan lige for at vise, hvordan, eller hvad det går ud på, og hvad det egentlig er for noget. Det er så til at udkomme den 20. marts i år. Men lad os nu se, om, lad os nu se, om det passer. Det er et Microsoft-spil, og jeg ved ikke rigtig helt om... Om det passer med den 20. marts eller ej. Men prøv at se her. Vi har altså sådan et, hvis man holder Q ned, så har vi sådan et wheel her, hvor vi kan vælge alle mulige forskellige ting. Vi kan vælge vores skovl, vi kan vælge vores lanterne, en spand eller et kompas. Og så kan vi vælge et kompas mere. Jeg tror, det her det måske er kompasset. Jeg tror, det andet er et ur. Det her, det er simpelthen, kan spille musik, og vi kan vælge et kros. Super cool. Og så har vi altså vores våben. Vi har et svær. Eller en dagger, eller en, jeg ved ikke, cutlass hedder det nok, sådan en, som vi kan slå med. Vi har en gun, vi har en sniper rifle, okay, og vi har et skib et eller andet sted. Jeg tror, det er vores skib, der holder hernede. Det er da roligt. Lækker lige en lille smule. Vi skal lige se, om vi kan få en mission, fordi jeg tror faktisk allerede nu, at vi godt kan starte missioner. Var det ikke noget, vi kunne få det her væk? X. Sådan her, det kunne vi godt på X. Hvad kan vi med ham her? Top to shopkeeper. Lad os se, hvad han har. Han har noget forskelligt tøj, vi ikke kan købe, fordi vi ikke har nogen penge. Vi har nul penge. Så lad os droppe det. Der er en, vi kan snakke med, ved jeg, så vi kan få en mission. Hvor er det, vi gør det? Jeg kan ikke huske, hvor det er, vi gør det. Jeg har altså spillet det her i, er det ham her? Nej, det er det ikke. Jeg har altså spillet det her, siden det var i open eller closed alpha også. Shopkeeper. Er det ham her, der kan gøre noget? Nej, det var det ikke. Jeg har altså spillet det her, siden det var i closed alpha også, men der kunne vi ikke rigtig optage herindefra. Så nu gør vi det bare på den her måde her. Prøv at se her, vi kan samle nogle forskellige ting op. Take wooden planks. Og vi kan lige så godt tage de her, fordi vi skal bruge de her ting til at reparere vores skib med kanonkugler. Jeg skal nok vise jer, hvordan det foregår. Nu kan vi lige tage alt, hvad vi kan få her. Banana. Bananer. Nice. Hej, buddy. Hvad laver du? Stor hammer på et eller andet. Jeg tror, hun prøver på at lave en tynde. Det går ikke så godt, vel? Gør det vel? Nej, det gør det ikke. Lad os komme op på vores skib. Det her, det er vores skib. Upsi. Nu rører jeg vandet. Fedt. Det var ikke sådan, vi skulle gøre det. Prøv se her. Vi har vores eget lille serørskib her. Det er super cool. Vi kan allerede nu bare trykke use wheel, men det er der ingen grund til, fordi lige snart, at vi gør det, så står vi bare der og fumler rundt. Kan vi lægge den her banan eventuelt? Det kunne vi godt. Vi skal allerførst hejse vores anker, og så skal vi sætte sejl. Men jeg har erfaret, at hvis man bare hejser sejlet, så går det ikke så godt. Set sail angle. Det går sindssygt godt. Vi kan sætte det. Vi har vinden. Har vi en. Præcis, man kan næsten se, hvor vinden kommer fra. Den kommer derfra. Okay, så skal vi lige hoppe ud af det her. Vi kan sætte sail length. Det skal vi ikke. Lige nu, der vælger jeg bare lige at hejse vores anker. Sådan her, så vi kan komme ud. Fordi, det skal vi. Lige snart vi har gjort det, så er skibet altså fri. Og sæt sail length. Det er, hvor lang sejl ned vi skal have. Vi sætter bare fuld sejl sådan her, og så hen og have fat i roret her. Så sejler vi. Hej hej. Vi skal altså se, om vi ikke kan finde et eller andet. Lad os sejle den her vej her. Lad os komme ud på nogle af de øer, der er herude. Fordi ude på øerne, der kan vi finde spændende ting og sager. Det derude, det er vist en outpost, er det ikke det? Okay, lad os komme over mod den store ø herovre. Se, der er sådan en ø herovre til venstre. Den kan jeg godt lige tænke mig at komme over og kigge på. Vi kan altså risikere at møde andre spillere her også. Wow. Når det nu er sådan en online server. Prøv at se her.
hvor fedt det ser ud. Jeg synes, det ser super blæret ud. Og musikken, den er også helt vildt hyggelig. Jeg synes, at det ser mega godt ud. Specielt vandet, det kan jeg godt lide. Det er faktisk super realistisk. Så skal jeg lige vise nogle andre ting ned under skibet her lige om lidt. Kan vi se, om vi kan fange vinden eventuelt? Har vi modvind, eller hvad fanden sker der? Umiddelbart tror jeg, at vi har modvind. Prøv at se, vores sejl, der hænger sådan slapt, og det vil sige, at vi har ikke rigtig fanget vinden lige her. Det er lidt svært at gøre det alene. Hvis man nu havde spillet et team, så var der nogen, der kunne have hejst sejlet og skiftet, vinklen på sejlet, sådan så vi kunne have fået lidt mere gang i sejlene. Hvad er det derude? Hvorfor flyver der fugle rundt derude? Det har jeg ikke lige set før. Jeg kan godt tænke mig at komme ind og se på den ø herude. Og lige nu passer det mig egentlig fint, at vi sejler. En lille smule lag. Lige nu passer det mig fint, at vi sejler en lille smule langsomt. Sådan så det ikke går alt for hurtigt, fordi vi skal nemlig lynhurtigt stoppe og kaste anker, når vi kommer herud til. Prøv lige at lytte. Super hyggelig musik og alt muligt. Det er mega fedt. Kan jeg godt have vide, hvad de der fugle laver? Okay, det herude, det er vist en outpost, tror jeg. Eller hvad? Prøv at se, det ser næsten ud, som om der er bygget noget derude, kan det ikke det? Jeg tror, der er bygget ude på den der ø der. Hvad står der her? Cannon Cove. Okay. Nice. Vi sætter lige en lille smule tættere på her, fordi så kan vi nemlig, skyde os selv ind mod land. Vi kan lægge for anker herude, og så kan vi skyde os selv ind mod land. Mega underligt. Men det kan vi altså. Det er bare sådan, man gør det. Så hvis vi lige drejer roret den vej her, slipper, og så lower anchor, bum, og hiver sejlet ned, eller op, ikke ned, bum, nej, nu kommer vi til at dreje alt for meget, god damn it, Serrano, det var ikke særlig godt, men prøv at se her, man gør sådan her, op, climb in to cannon, dut, og så kan vi skyde os selv, den vej her, bum, så kommer vi ind på land. Er det ikke mega cool? Jeg synes, det er super godt. Prøv at se her. Så ligger vores skib derude, og vi er selv kommet ind på land. Men nu skal jeg altså lige op og se, hvad det her er, fordi jeg tror umiddelbart ikke, at vi kan få andet end supplies herindefra. Vi kan samle kanonkugler, vi kan samle, vi kan samle bananer og alt muligt andet. Og så kan vi altså få nogle quests rundt omkring. Jeg er bare ikke lige sikker på, om vi kan starte den nu. Men det kan vi lige prøve at kigge på, det skal vi lige ud på skibet en gang. Lad os se, hvad vi har her. Cannonballs. Vi har bare fyldt af cannonballs. Hvad har vi her? Cannonballs, wooden planks, wooden plank. Jeg skal også lige vise jer en anden ting, når vi kommer ind på... Jeg skal bare se, om vi kan komme hen, fordi vi kan nemlig godt slås mod nogen herinde. Vi kan slås mod skeletter. Hvor er de henne? De plejer at dukke op sådan random en gang imellem her. Hvad er det hernede? Der er et eller andet, der er smadret her. Åh, jeg kunne høre et eller andet. Der, prøv at se her. Skeletter. Okay, prøv at se her. Kan vi skyde dem her? Boom. Det kunne vi godt. Det nytter ikke noget. Nej. Flere skeletter. Nu dør vi nok. Det er lige skeletter. Sådan der. Nice. Hvor er det andet hen? Det der. Fedt. Okay, og vi får altså ikke lige umiddelbart noget loot ud af dem her. Jeg mener, vi får noget reputation af at slå dem her ihjel. Jeg er ikke lige helt sikker på, hvordan det hænger sammen. Lad os lige komme hen og se, hvor de kom fra. Der er alt muligt hernede. Hvad er det her? Bare et skib, der er gået i stykker. Hvad er det her? Kan vi tage noget her? En tom kiste? Okay. Bananer, wooden planks. Hvad gør vi så? Vi går lige herop. Prøv at se her. Noget lys herop. Lad os lige prøve at tjekke det herop. Hvad er det fører hen til et eller andet? Det kan også være, det ikke gør. Hvad er det her? Nu kunne jeg høre et eller andet igen. Okay, det er meget, meget visuelt, det her spil her. Man skal huske at kigge, hvad der sker. Man skal huske at lytte specielt. Og det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Det er super, super cool. Prøv at se, er der tordenvejr derude, eller hvad? Jeg tror, der var tordenvejr på vej. Den var derude af. Ja, prøv at se. Det er tordner. Var det cool? Var det mega blæret, det her? Jeg er helt vild med atmosfæren i det her spil her. Det minder en lille smule om... det ved jeg sgu ikke. Det minder faktisk ikke af dem noget, vi har prøvet før, egentlig. Men det der med, at vi skal lytte, det minder lidt om The Long Dark. Fordi der skal man i den grad også lytte til, hvad der sker. Havde vi ikke nogen... hvor er det, vi finder bananerne? Der. Banana. Kunne vi eventuelt? Det kunne vi ikke. Skal vi vælge dem sådan der? Det skulle vi. Det er noget med, vi får liv. Ja, vi får liv ved at spise bananer. Fedt. Så det gælder bare om at få et nogle bananer. Sådan her. Og så X for at få dem væk. Nice. Lad os komme ud på vores båd. Fordi... Jeg tror, ude på vores båd, der mener jeg nemlig, at vi kan...
Upsi. Der mener jeg nemlig, at vi kan starte en quest herude. Propose voyage. Sådan her. Vi tager den her. Pick up voyage. Vote for voyage. F. Og så pick up voyage. Okay. Vote to cancel voyage. The stash of Captain Bones, Jason Rano. Okay, hvad så? Hvad skal vi så? Maps discovered. Use map table. Okay, lad os lige prøve at se, hvad der sker ved det her. Map table. Godt, lad os prøve at kigge en gang. Om vi havde noget. Det kan være, men det kan sgu være, at vi lige skal kigge i vores inventory. Havde vi et map et eller andet sted? F. Nej, det havde vi. Vi havde ikke noget map her, men det. Kan vi ikke komme ind i en inventory et eller andet sted? Det var da ikke tab. E. Ikke E. Jo, her, vent. Okay, lad os prøve her. Hvad kan vi så, hvis vi gør sådan her? F. Ingenting. Hvad nu, hvis vi gør sådan her? Okay. Prøv at se her. Det her, det er en skatteø. Prøv at se, vi skal finde en øgruppe, der ser sådan her ud. Nå, det er sådan der. Vi skal finde en øgruppe, der ser sådan her ud. Fedt, mand. Lad os lige prøve at se en gang. Prøv at se, om vi kan finde en øgruppe, der ser sådan ud. Kan jeg vide, hvad det er for en, der ser sådan ud? Vi skal garanteret super langt væk herfra, hvor vi er. Na. Hvad kan det være for en, mand? Hvad kan det være for en? The Rum Runner. Det er den her op. Det er den her op. Det er sgu den her op. Men at vi skal sætte kurs dertil. Dertil. Kan vi det? Det vil sige, at vi skal sejle mod øst. Stik øst herfra. Okay. Stik øst. Nu bliver det også dag. Fedt. Nå, men lad os komme op. Lad os komme op, siger jeg. Siger jeg, godmorgen. Mærkelig verden. Se, stik øst. Vi havde et kompas der. Så vi skal den vej over på den anden side. Jeg tror, det er sådan en lille øgruppe, der ligger der over på den anden side. Så hvis vi nu gør det, at vi rejser vores anker op med ankeret. Så skal vi lige have sat sejl. Og så skal vi i den grad have draget roret her. Whoopsie. Og sail length. Så skal vi bare ned. Whoopsie. Og have fat i roret. Sådan her. Nice. Så sejler vi. Og så skal vi den der vej over. Jeg tror, vi skal ud mod øst. Vi skal ud mod solen herude. Stille og roligt. Ud mod solen. Jeg kan ikke se en skid derude, mand. Jeg har glemt mine solbriller. Jeg skal lige rette lidt op her. Lige om lidt. Jeg skal også lige vise jer en anden ting, når vi kommer ned under lige om lidt igen. Fordi jeg skal lige vise jer, hvad man også kan. Man kan også spille musik herinde. Det er super, super hyggeligt. Prøv at se her. Nu blæser den vej. Okay, det blæser den vej der. Så nu skal vi... Nå, nu drejer jeg lidt den forkerte vej her. Vi skal lige have drejet rundt her, fordi jeg tror faktisk, at det er den øgruppe, der ligger her lige fremme. Jeg vil lige have vist dig det der med sejlet. Nu. Prøv at se her. Nu kan man se på sejlet, at vi begynder at få luft i sejlet. Og så går det stærkt den der vej der. Det er mega, mega cool det her. Det er super fedt. Det er pissegodt lavet det her. Lad os lige dreje rundt her. Og vi skal stadigvæk lige have kurs mod øst. Det er den lille øgruppe, der ligger lige fremme. Lige foran. Der. Lige foran os. Okay, jeg er ikke særlig god som kaptajn med det her skib her. Prøv at se vandet. Der er kæmpe bølger her muligt. Sindssygt, okay. Vi skal dreje lidt mere, tror jeg. Upsi. Den her vej her. Skal vi se, om vi kan finde en skat, mand? Det kunne være mega cool. Hov, en lille smule lag. Sådan her. Men mega cool, hvis vi lige kunne nå at finde en skat også. Wow. Mistede jeg lige. Vi skal den her vej her. Den ligger derovre øen. Okay. Fedt. Så hvis vi lige kunne få drejet båden rundt lige med et øjeblik her. Der ligger en outpost. Det var outposts. De kan nemlig skyde. Og det er ikke særlig godt. Jamen. Lad os køre rundt her. Og lower anchor. Bum. Og sæt sailing op med det. Nu drejer vi nemlig rundt på så her. Det er sådan en god manøvre, hvis man bliver angrebet af nogen. Jeg er ikke så god til det. Men sådan er det. Godt, vi skal bare ud over her. Så svømmer vi ind her. Så må vi se, om vi kan finde en skat. Det kan også være lidt cool. Kan vi lige komme op her? Det kunne vi godt.
Nøjs. På se en hyggelig lille ø. Det er Serrano Island. Det var det så ikke. Men lad os komme ind og se, om vi kan finde noget awesome stuff herinde. Så lige det med at finde ud af, hvor det er, at det røde kryds er. Det kan vi kigge på vores skattekort, tænker jeg. Vi skal også lige passe på de der skeletter. Og når man finder de her skattekister. Upsi. Tag bananer. Når man finder skattekisterne, vi skal ikke bruge en banan. Finder skattekisterne, så kan man altså bruge dem til at få, man kan sælge dem og få guld og reputation og alt muligt for dem. Cannonballs. Der er ikke noget, vi mangler. Wow, hørte jeg noget? Nej, det gjorde jeg ikke. Nå, lad os lige prøve at se, om vi kan få vores treasure map frem her. Lad os treasure map. Sådan her. Jeg glemmer helt, at man skal ikke scrolle. Okay, det vil sige, at vi ligger. Wow, vent lidt. Skal prøve at se en gang. Det er den lille ø, det der. Okay, fedt. Det er den lille ø. Eller hvad? Hvor fanden skal jeg forstå det her? Er vi på den store ø nu? Eller er vi rent faktisk på den lille? Er vi på den lille runde ø? Så er vi da helt forkert det her. Fordi... Okay, det er ikke til at se. Men jeg skal lige prøve at tjekke en gang. Der er stier på den her. Der er ikke stier på den anden ø. Jeg skal lige prøve at se, om der ligger noget herovre på den anden side. Lå der en ø herovre også? Er vi overhovedet det rigtige sted? Det er vi. Jeg tror, vi er på det rigtige sted. Men... Jeg er lidt tvivl, om vi er på en rigtig ø. Man ser, der går jo... Nej. Det gør sådan igen. Der går jo stier rundt på den her ø. Det gør der altså ikke rigtigt på den anden ø derovre. Så jeg tror umiddelbart, at... Jeg tror, at... De sten, der ligger det derovre, det er den lille ø. Ja, præcis. Det er den lille ø. Og så har vi... Stenen der. Så skal vi herud på den her side her. Herovre. Lige herovre. Så vi skal grave hernede på stranden. Mugti. Så skal vi lige have fat i vores... Det er fat i vores skål. Jamen. Der var ikke noget her. Men det er her et eller andet sted. Det skal være her. Vi skal bare finde skat. Jeg ved bare ikke lige, hvor langt ind på øen vi skal. Grave. Den er ikke der. Det var da satans. Er det herude ved stenen måske? Heller ikke. Man kan høre, når vi kan nemlig høre, når vi rammer den. Det er bare ikke, hvor langt ud vi skal. Dog, hørte I det? Der! En skattekiste! Lad os grave den op og se, om vi kan finde noget. Hvad er det for en? Se, hvad det er for en. Den ser ikke ud til at være helt kedelig, den der. Der er noget guld på. Whoa, pick off Mortar's chest. Hvad gør den så? Voyage complete. Prøv at se her. Nu skal jeg vise jer noget. Det skal vise noget mega sjovt. Det var ikke den, det var der. Hvis man tager og går ned på den her for eksempel. Prøv at se her. Så skal vi spille musik. Prøv at se her. Er det ikke hyggeligt? Det er mega hyggeligt. Battle music. Se, der kommer en anden en. Hvad gør vi så? Hvad gør vi? Vi skal væk herfra, Serrano. Vi skal simpelthen bare væk herfra. Jeg har ikke tænkt mig at blive nakket lige nu. Lad os få hævet det her anker op. Det vil gerne slås, gerne sidde. Gerne sidde, det gerne vil slås. Op med anker. Kom så. Og sailing. Ned med sejler. Og use wheel. Lad os komme væk herfra, inden det begynder at skyde os. Det er et one-man-ship. Han kan ikke skyde, mindre at han er lynhurtig. Og det er han sikkert i forhold til os. Så er der vi modvind. Han har også modvind, hvis han er efter os. Okay, jeg håber, han lader os være. Vi er i hvert fald bare væk herfra i en fart. Følger han efter os? Møgdyr. Lad os prøve at se, om vi kan komme rundt her og se, hvad han laver. Han gider ikke slås. Ja, han skyder efter os, mand. Møgdyr. Hvad har jeg gjort ham? Ingenting, vi har ikke gjort noget. Han jager og skal videre med... Okay, han vender mod os. De er garanteret to mænd ombord på den der båd der. Ups, lad os komme den her her. Lad os bare sejle. Og så vi kan sejle væk fra ham. Boom. Og hvad laver han? Han prøver at fange vinden, kan jeg se. Jamen. Lad os komme væk. Hvad vej blæser vinden? Blæser den vej der. Så hvis vi vender her... Alt hvad vi kan.
Jeg må gerne få super fart på her. Er han stadig efter os? Er han stadig efter os? Fedt. Nice. Hvis vi bare sejler fuldt ned den her vej her. Booyah. Kom så. Lad os få noget vind i sejlen. Ja, yeah, man. Lonely Isle. Vi ser, hvor hurtigt vi sejler nu. Det er mega cool. Han er stadig efter os. Jeg tror, han er efter os. Så er det vi hurtigt. Nej. Han sænker også gerne sidder lige om lidt. Hvad laver han, mand? Han skal ikke fange os. Yes, mand. Vi slap væk fra ham. Oh, cool. Use wheel. Lad os prøve at se, om vi kan få vendt skuden her. Jeg har ingen idé om, hvor vi skal hen lige nu. Egentlig, vi skal egentlig bare et eller andet sted hen, så vi kan få solgt de ting, vi har ombord på vores båd her. Jamen, det bliver nok det største problem. Det er at finde tilbage, hvor vi kom fra, når vi nu bare har sejlet rundt sådan her. Er det derinde? Det er bare en random ø, okay. Jeg tør ikke rigtigt at... Tør vi tage sejlet ned? Så nu tager sejlet helt op. Så kan vi selvfølgelig ikke sejle. Vent. Hvis vi lige tager sejlet helt ned. Kan vi så ikke bare lower anchor? Sejler vi så? Det gør vi ikke. Jeg vil bare gerne lige ned og se på mappet nemlig. Hurtigt. Hvordan det er, at vi finder hjem herfra. La. Hvor var det, vi kom fra? Plunder Valley. Kan vi sejle den vej rundt her? Kender den? Golden Sands Outpost. Den her outpost skal vi gerne tilbage til. Tror jeg. Eller hvad? Vent lidt. Faktisk ikke helt sikker. Det var ikke Golden Sands Outpost. Var det det? Cannon Cove. Wondrous Refuge. Kan vi vide, om det var Golden Sands Outpost? Det tror jeg, det var. Så vi skal... Fra os af skal vi sejle en lille smule mod vest. Nu fik jeg trykket escape. Fedt. En lille smule mod vest. Så vi skal lige op på dækket her igen. Stille og roligt. Og så skal vi have... Raise anchor. Op med ankeret her. Come on. Bum. Mod vest. Og hvordan gør vi det? Vi skal sejle den her vej her. Lad os prøve at se, om vi kan komme den her vej her. Fordi pas, vi er blevet plyndret af ham der. Mens vi bare havde prøvet at finde vej. Vi prøvede bare at finde vej jo. Andet var der ikke. Lad os se, om vi kan... Det var for meget. Vi skal prøve at se, om vi kan finde vores outpost en gang. Fordi hvis vi kan komme den, så kan vi få solgt den kiste, vi har ombord. Så er der ikke noget for dem at røve. Hvis vi bliver røvet undervejs her, eller sunket eller andet, så mister vi altså det, vi har i vores, vores lastrum. Det er ikke særlig smart. Wow, den er lidt svær at styre den her faktisk. Upti. Jeg synes det her, det er mega blad. Jeg glæder mig faktisk lidt til det kommer den 20. marts. Jeg er ikke sikker på, om jeg skal have det her spil eller ej. Der er nogle andre spil, der står lidt højere på min ønskeseddel. Men i hvert fald så håber jeg, at I får en lille idé om, hvad det går ud på det her spil her. Og jeg tror, det bliver meget populært. Desværre er prisen ikke sådan helt vildt attraktiv. Jeg mener, den er sat til 500 eller andet, 545 eller noget den stil. Det er ret dyrt, men det er trods alt et Microsoft-spil, så ja, det er bare sådan, det er. Et dyrt spil, men det er også, jeg synes, det er pisseflot. Og hvis det bliver en succes, så tror jeg også, det er rigtig, rigtig sjovt at spille sammen med sine kammerater i hvert fald. Jeg kunne godt forestille mig et skib med 4-5 spillere ombord på, som bare styrer det hele og rated hinanden og sådan noget. Det kunne være super, super morsomt. Jeg skal se, om vi kan finde den der outpost der. Hvor fanden blev den af? Er vi sejlet for langt eller hvad? Men prøv lige bare at se vandet det her. Det ser jo pisse fedt ud det her. Jeg kan godt lide ligesom den her lidt tegnefilmsagtige... Wow. Den her tegnefilmsagtige måde, det er lavet på. Lad os lige prøve en gang og lower anchor en gang. Lad os komme ned og se, om vi kan se på mappen. Upsi, hvor er vi henne? Vi skal... Holy shit. Nu skal vi mod nordvest. Ja, cirka mod nordvest herfra, så tror jeg det passer. Lad os komme op her en gang. Skal vi sejle, mens det er mørkt? Fedt. Blad. Raise anchor. Man bliver totalt søsyg det her. Bum, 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 bum. Kom så.
Gud, står månen op? Men der er en måne og alt muligt. Okay. Jeg skal ikke stå og kigge på månen. Det ser sgu da fedt ud. Blæret, mand. Lad os prøve at se, om vi kan forvente den her båd her. Kom nu. Og vi skal nok ikke derinde. Vi skal mod nordvest. Det vil sige den vej mod solen cirka. Næsten. Næsten. Ah. Mere den vej. Derover jeg måske. Jeg er ikke sikker på, at det er der, vi skal hen. Hvis det ikke er det, så er vi lidt på den. Vi skal helst ikke hen til en outpost, som ikke er der, hvor vi skal hen. Fordi så... Så bliver vi bare beskudt derinde fra, det er ikke særlig godt. Lad os prøve at sejle mod nordvest og se, om det eventuelt er den rigtige vej, det her. Come on. Sejle, sejle. Åh, er det et andet skib, der ligger derovre? Var det et andet skib, jeg så på den anden side af bølgerne her? Det er det vist. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt, så holder. Vi skal... bliver ikke nakket her, vel? Er det tremasters? Åh, nej, det er et stort skib. Ja, kæmpe skib. Okay. Vi sejler den her vej her. Super gerne bare lige hen til den der outpost. Men det kan nok ikke lade sig gøre. Hvis de vælger at sætte sejl og flække os, så er vi doomed i vildskab. Kan jeg vide, om det er det derovre? Kan jeg vide, om det er den ø, der ligger herovre? Til højre. Nu kan vi se en skid for bølgerne, men jeg tror, at der ligger en ø herovre. Jeg tror, det er den derovre. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, det er den ø der. Nu kan vi komme hen til den, vil det altså være lidt fedt. Vi kan også bare slukke lanternerne, så er vi svære at se. Ej, holder de bare stille, eller hvad? Eller er det sunket? Jeg tror umiddelbart, at det er et skib, der er sunket, det der. Jeg er ikke sikker. Det ser ud, som om det ligger stille. Lad os prøve at satse på, at... Nej, der står jeg med en sniper-riffel. Så jeg ham? Der stod jeg med en sniper. Vi kunne lige se det der glimt, vi kunne se. No! Det der glimt, vi kunne se, det var lyset fra hans sniper. Oh no, vi bliver nok ramt nu. No. Vi skal ind og lægge til. Kan de ramme os? Det var da et kæmpe skib, mand. Holy shit. Vi bliver bare jagtet af pirater for vildt i det her spil her. Det her, det er den rigtige ø. Jeg tror, det er den rigtige ø, vi bor ind til nu. Og jeg har ingen idé om, de er på vej efter os. Det er det ikke. Det er det ikke. Fedt. Nice. Golden Sands Outpost. Det er et sted, vi må lægge til det her, men nu prøver vi. Jeg tror faktisk godt, vi må. Nu drejer rettet hårdt den her vej her. Hopper af. Og lower anchor. Boom. Ja, men svinger man lige skibet rundt her. Op med sejlet. De kommer nu. Jeg kan vide, om jeg kan skynde mig at få fat i kisten her nede. Kom nu. Ja. Pick up. Nice. Kan jeg ikke hoppe ud her? Det kan man. Godt. Lad mig skynde mig at komme op på land med den her. Kom nu. Så har nu. Kan vi dykke hele vejen herop og få den solgt, så ville det altså være fedt, hvis vi kunne det. Come on. Er der ikke nogen steder, vi kan sælge den her? Okay, det var ikke her i hvert fald. Nu. Tror vi bliver nakket lige om lidt. Vi løber alt, hvad vi kan med kisten her. Tror vi kan sælge den herovre på den her side her. Løbe. Jeg ved ikke, hvem der skal have den. Jeg har ingen idé om, hvem der skal købe den her. Det kan være, der er en, der gerne vil. Hej. No, det var den her ende her. Okay. vi skal finde den rigtige mand, der gerne vil købe den her. Jeg er ikke helt sikker på, hvem det er. Kom de efter os, de der? Ah, de sejler stadigvæk rundt derude. Fedt. Nice, mand. Er der nogen her, der gerne vil købe kister? Nogen her, der vil købe kister? Ikke nogen? Er der ikke en trader herinde? Dig, vil du gerne købe en kiste? Det vil du ikke. Hvem vil gerne købe kister? Der skal være en, der gerne vil købe dem her. Er det dig? Sell. Yeah, man. Sådan der. Cool. Vi fik 240 mønter for den her. Det er mega blad. Yeah, man. Sådan der. Vi fik reputation og alt muligt.
cool. Og det er det, det hele gælder om. Det gælder om at få reputation, det gælder om at få guld, sådan så vi kan købe og opgradere alle mulige ting. Men anyways, det var i hvert fald alt, hvad jeg havde at vise fra Sea of Thieves. Det er meget muligt at købe spillet her, når det kommer ud den 20. marts, men jeg ved det ikke endnu. Som sagt, der er andre spillere, der står øverst på min ønskeliste, som jeg rigtig, rigtig gerne vil have. Men nu har jeg i hvert fald en idé om, hvad det går ud på, og hvis I rigtig, rigtig godt kunne lide det her, så synes jeg, I skulle smide videoen et like og gerne en kommentar ned under videoen, så bliver jeg super, super glad. Hvis I har nogle spørgsmål også, så er I rigtig, rigtig hjertelig velkommen til at skrive. Upsi. Men i hvert fald tak for nu, og tak fordi I gider at kigge med, og på gensyn i næste video. Vi ses. Hej hej.